goddag igen, og velkommen til vores ugentlige rundtur i regionen. Vi står på Torvhallen, hvor vi var for ikke så lang tid siden, til Bastilledag, over på den anden plads. Nu står vi her ved Vintersgade, som deler Torvhallerne med Israels Plads. Og Israels Plads er jo kendt for at have loppemarkedet. Ret tit herinde kan du gøre en rigtig god loppefund. Men hvis du kigger rundt nu, så vil du se, at i dag er det fyldt med telt, for det er nemlig Copenhagen Cooking. Copenhagen Cooking er jo en tilbagevendende begivenhed, hvor man ligesom fejrer det gode mad, det gode køkken, og giver folk mulighed til at komme og blive inspireret. Og det gælder både, om det er os almindelige forbrugere, der bare godt vil have noget godt kød og gode grøntsager, eller om det er feinschmeckerne, der virkelig skal have alle de sidste nye trends og de sidste nye fif, hvordan man får det hele meget, meget bedre. Så der er jo masser af arrangementer for gratis, og helt op til det helt dyre, hvor du kan få rigtig, rigtig fine middag med nogle af de, verdens bedste kokke. Udover det er det jo delt i hele byen med mere om det. Jeg skal have en snak med Katja, der er festivalschef for den her fantastiske festival. Så lad os begynde at høre, hvad det hele kommer til at dreje sig om i år, og hvad det er for noget med det der søndags lambordsmiddag. Jeg ved godt, at I derhjemme ikke kan nå det i år. Det er overstået, når I ser det her. Men kan man komme til at være med næste år? Man er nødt til at være lidt fremme i skoen, hvis man ønsker at deltage i nogle af de her spændende ting, fordi så mange pladser er der heller ikke. Lad os høre lidt mere om det. Katja, så er det igen tid til en af de sådan store begivenheder her på Israels Plads. Det er Copenhagen Cooking. Det er jo blevet sådan en tradition at komme ned og så prøve at smage forskellige spændende ting. Hvor mange gange har der egentlig været i Copenhagen Cooking? Altså... I år er faktisk 19 år. Så, 19 år? Næste år fejrer den gamle dame 20 år. Sådan. Men det har udviklet sig meget, ikke? Altså før start var det vel bare sådan... nogle stykker der var med, og nu er det sådan meget, meget etableret. Altså det har ændret sig på den måde, at for 20 år siden, da det blev skabt af Wonderful Copenhagen, der var det med det formål at tiltrække gæster til restauranterne. Og det må man sige, at det er de lykkedes med. Og det er det nye nordiske manifest, som også har 20 års jubilæum næste år, også lykkedes med. Så nu er formålet for cooking jo lidt et andet. Nu skal vi vise, hvad restauranterne også kan. Vi skal vise, at de kan mere end bare lave dejlige måltider inde i deres restauranter, som de gør glimrende dag ud og dag ind. Vi skal vise, at de også kan lave madoplevelser og lave madevents. Okay. Nu kan jeg ikke undgå at se bagved, der står lige på sådan et par Big Bang store indianerteltet, hvor der står Zurich Meats. Hvad er så det for noget? Det bliver ikke noget, som en dansk restaurant, vel? Nej, det er det ikke, nej. Som noget nyt i år, så har vi inviteret en venskabsby. Okay. Og det skal være en by, som vi kulturelt og gastronomisk skal spejle os i, men som vi også kan lære noget af, at blive, både blive klogere på gastronomi, innovation, bæredygtighed. Og der er Zürich simpelthen nogle af frontløberne, så dem har vi inviteret her til. De har enormt mange dygtige producenter og kokke, restauranter, som er rigtig dygtige til specielt vegansk, vegetarisk og så fødevareinnovation. Og de kan så samtidig også lære en hel masse af os. Okay. Så vi håber på, at der både kommer nogle rigtig gode samarbejder ud af det, som kan vare længere end cooking. Og så er det jo også bare rigtig spændende at blive klogere på verden omkring os. Selvfølgelig. Ja, netop nogle steder, hvor man måske forbinder mere med, om det er også mere traditionel mad. Og så har de også et rigtig spændende køkken. Ja. Når nu man går herover, og måske ikke er den helt... feinschmecker inden for mad og ved alt om alle forskellige sider af dyrene og alle forskellige vine og så videre. Kan man stadig godt gå herover? Eller er det sådan noget med, at man skal altså være rigtig dygtig for at komme her? Absolut ikke. Der er plads til alle. Vi plejer at sige, at programmet er både højt og bredt. Så der er både til dig, som bare er en lille smule interesseret i mad, der er også bare til dig, der gerne vil have en oplevelse, som du ikke plejer at få. Og så er der selvfølgelig også fine dining-oplevelserne. Nogle af dem, der koster lidt flere penge. Hvor at det er oftest dem, der er meget passionerede omkring mad og vin. Ikke? Det er oppe på den højeste hylde. Det er på den høje klinge. Men vi har så også, for eksempel kan du komme ned på Det Grønne Køkken, hvor Trine Krabs får besøg af en hel masse dygtige kokke og producenter i løbet af både fredag, lørdag og søndag. Okay. Og lære at lave dejlig mad hjemme i dit eget køkken med forskellige grøntsager. Okay. Ja, fordi at det er jo ikke bare her. Altså det er bare, nu står vi her på festivalspladsen. Men det sker faktisk rundt omkring hele byen. Ikke? Hvor længe var det? Altså, hvor lang tid ligger
festivalen over? Copenhagen Cooking er 10 dages madfestival. Sådan. Det er relativt simpelt. Ligger altid på det samme tidspunkt i august, og det var 10 dage fra fredag og så søndagen efterfølgende. Og vi er i hele København, Frederiksberg, så vi har udkants mad-events, okay. som vi kalder dem, som vi er helt ude omkring Utterslev Mose og okay. Sydhavn, Nordhavn. Ja. Nu er det jo nok overstået, når folk sidder derhjemme og ser det her og tænker måske, det var da ærgerligt ikke med på det. Men kan man gå ind et sted og læse og finde ud af, hvornår det nøjagtigt er næste år? Så man ligesom kan slå et kryds i kalenderen, så man kan komme ind og være med? Man kan absolut gå ind på nettet og se, hvornår det er næste år. Det ligger altid de to sidste, eller den sidste uge af august i 10 dage. Mm. Og jeg vil ønske, at jeg lige kunne fortælle dig datoerne for stående på. Ja, men hvad der er, det står her nede under. Jeg tror, det hedder fredag den 16. eller noget, den du er, det starter. Det står her på skærmen, så der kan alle se det. Ja. Og på hjemmesiden nede under her, der kan man også gå ind og så læse mere. Man kan vel også, er der noget muligt, man kommer på noget nyhedsbrev eller et eller andet, så man... Ja, sociale medier, Instagram, Facebook og så vores nyhedsbrev. Der deler vi gastronomiske nyheder og kultur, nyheder. Og det gør vi hele året igennem, så der er også god grund til at melde sig til der, fordi vi også fortæller, hvad der sker af andre gastronomiske okay. ting. Okay, så er man lidt interesseret i sådan gastronomi på et lidt højere plan og gerne vil lære noget mere, så er det vej, man går. Ja. Altså, man kan jo ikke undgå, nu blev vi lige overrublet før, at nogle, jeg tror, der er portugisiske børn. Der er mange turister, der også sådan går og kigger lidt her, og sådan, at nogen siger, hvad jamen, koster det penge her, og hvad er det for noget og sådan noget. Hvordan er egentlig, at komme rundt her og gå og kigge og lytte til noget af alt det her? Hvad koster den? Hvad koster der at komme til? Der er ligesom, at det er højt og lavt og bredt, eller hvad skal man sige, så er der både gratis ting, og der er ting, der koster ikke så mange penge, og der er ting, der koster mange penge. Der kan man faktisk også ind på hjemmesiden filtrere, både efter priskategori og hvor man gerne vil hen i byen, hvornår på dagen man gerne vil, sådan at man kan finde præcis det, der passer til en. Og herinde der er der rigtig mange gratis ting, både inde i vores aktivitetstelt og så også på det grønne køkkenscene, hvor man både kan se, hvordan man laver maden, og så kan man bagefter også få lov at smage på den, sådan, og det er helt gratis. Sådan. Og som den skarpsindige ser nok har set, så stod vi før i høj solskin. Det er jo stadigvæk varmt, og så er der en lille sky. I har været heldig med vejret, ikke? Altså, hvad nu, hvis det begynder at øse regn? Der er jo teltet, eller hvad? Eller foregår det udendørs, eller hvad? I år der har vi faktisk introduceret noget nyt, som er en plan B på alle events. Så på alle events, hvor det er relevant, det vil sige ting, som er udenfor, der står der, hvad der sker i tilfælde regn. Okay. Og ved de fleste, så vil det være, at vi rykker ind i et telt, eller vi rykker ind i vores restaurant. I nogle enkelte tilfælde vil det være, at vi aflyser. Ja, okay. Og sådan er det jo bare, og det er gamet, når man laver mad-events udendørs aktiviteter i Danmark. Ja, det er rigtigt. Ja. Men vi har været vildt heldige med det. Vi har været vildt heldige, det må man sige. Og Frederiksberg Høstfest var jo tilbage på Frederiksberg Allé i fredags, sådan. Efter den var under Bispeengbuen sidste år. Okay, jamen, dejligt og spændende, og det er jo godt, når man gør noget, og ligesom, hvad skal vi... at man fortsætter gastronomien. Altså det er ikke bare det, vi havde og det, vi har fået, men også nye spændende ting. Det er vel også derfor, at Danmark er jo en af de store gastronomiske hovedsteder vel i Europa, ikke? Absolut. Altså, som jeg nævnte tidligere, det nordiske manifest, det har jo gjort, at vi har tiltrukket rigtig mange dygtige kokke fra udlandet, og vi har fundet ud af, hvad det er for en kæmpe råvareskattekiste, vi selv sidder på, og lært at arbejde med den og arbejde med sæson. Og det er vi jo blevet verdenskendte for. Og så er vi jo så heldige, at der er nogle af alle de dejlige kokke, som er blevet i landet, fordi de har forelsket sig i Danmark, eller i nogle søde danske piger eller drenge. Og det betyder, at vi har en enormt rig madkultur i Danmark nu. Og den bliver vi jo selvfølgelig nødt til at blive ved med at udvikle på. Og det er også en af grundene til, at vi begynder at invitere venskabsbyer, sådan at vi kan blive ved med at skue ud og ikke kun have... øjne for vores egen næse. Ja, selvfølgelig. Ja. Godt. Jamen, man kan jo ikke mærke på dig, at principielt sker der noget allerede om 3 kvarter, men du virker rolig. Er der styr på det hele? Der er styr på så meget, som der i hvert fald kan blive lige nu. Sådan. Godt. Så ja, vi glæder os. Jamen, rigtig god festival til jer, og så om igen så ses vi i hvert fald også igen næste år til den store. Til afslutningen på året, der ved jeg jo, der har I ligesom noget helt exceptionelt den sidste dag på festivalen om søndagen der. Der er det der søndags... Den store søndagsfrokost. Ja, hvad er det?
man kan forvente der, hvis man melder sig til den? Hvad der sker? Jamen det er, vi kalder den store søndagsfrokost torvet rundt, så det er et godt samarbejde med torvhallerne, som jo har nogle virkelig dygtige stadholder. Så det er simpelthen, hvad skal man sige, lidt et sammenskudsgilde fra, fra staderne, som står for nogle retter hver især. Og så har vi så også nogle dygtige kokke med fra Zürich i år, som står for to af retterne, så man får faktisk, jeg tror det er en 6-retters menu, man får i år på Ventersgade, som vi spærer, som jo er meget sjældent, at man også kan få lov at sidde der midt på vejen og spise. Så det er virkelig langbord? Det er langbord, ja. Vi regner med at blive cirka 300 mennesker. Sådan. Godt. Vi håber, at vejret holder. Det håber vi også, fordi ellers er plan B at rykke ind i nogle af teltene her. Sådan skal det være. Ja. Godt. Jamen, god festival til jer. Tak skal du have. Så er Copenhagen Cooking rigtig i gang her på festpladsen, der er fuldstændig fyldt af boder. Der er sket meget på 24 timer, og vejret holder også, så det er så dejligt. Vi skal en tur og se noget af det spændende, fordi der er faktisk rigtig, rigtig mange ting herovre. Hvis vi kan komme over gaden. Der er jo selvfølgelig alle de forskellige telte, vi snakkede med Katja om, og nu er der jo så gang i dem. Og jeg kan sige dig, at noget af det, som virkelig er slået igennem, det er jo smørbrød. Der er fulde huse, og det er selvfølgelig også alle de store restauranter, der laver mad, som er her. Åmands og Nordlys og Lola og ja, hele rækken dernede. Så der er virkelig også mulighed for at få noget rigtig godt smørbrød. Og så har vi jo så, som sagt, standen Zürich, som er heroppe for at vise, hvad de kan. Og det er altså også gået taget rigtig godt imod. Der er også fulde huse i de to store wigwams, så alle folk kan komme ind og prøve at smage nogle af tingene, og så er der også nogle foredrag undervejs. Men det er jo skønt, at vejret er blevet, som det blev, og det blev muligt at gennemføre det hele. Ja, faktisk, som det var lagt til, gjort klar til. Udover det, som vi snakker med Tanja om her, så er det som sagt jo været i faktisk en hel uge i forvejen været Copenhagen Cooking, hvor at man har kunnet møde alle de forskellige aktiviteter rundt omkring i byen. Og som sagt, så synes jeg da, at I måske skulle gå ind og undersøge næste års arrangement og blive skrevet op til nogle af de ting, fordi noget af det er efterhånden blevet rigtig fyldt og meget interessant, og folk skriver sig på og kommer langvejs fra for at opleve det danske, det nordiske køkken. Så vi ses over næste år. Nu vil jeg i virkeligheden bare give go til, at der begynder at blive serveret noget mad. Så velkommen. Så er vi igen på farten. Denne gang står vi hernede ved Christiansborg ved kanalerne, som jo for mindre end en uge siden var skueplads for det store Christiansborg rundt. Det årlige tilbagevendende svømmestævne, hvor man svømmer rundt om hele Christiansborg igennem kanalerne. Det er jo fantastisk, at vi kan bruge vores havn, og den er så ren, at man kan ligge og svømme rundt i den, og har faktisk kapsvømning i den. I dag skal vi ned og have kanalrundfarten, som alle kender. De små, de forholdsvis store både, der sådan, faktisk er bygget til at kunne sejle rundt i kanalerne i København. Og det er et jazz cruise arrangement rundt i, i byen her. Og det er faktisk, som man måske også kan se, forholdsvis voksne mennesker, der er med. Det er et arrangement, som den store forening Ældresagen står bag. Hvor er medlemmerne fået mulighed for at tage en tur rundt, og så kan man jo sidde og have medbragt vin, og så kan man så høre noget god musik, og så nyde vores dejlige by. Og solen smiler jo til os. Det er så skønt, at vi endelig er kommet igennem alt det regn, og kan nyde sådan en skøn sommeraften her i slutningen af august. Så her er det stemning for en dejlig aften i København.
Måske hører jeg vores udmærkede fedt Magnus Poulsen. Han kan synge, den dame og herre. Han kan virkelig synge. Han kan bare ikke huske teksterne. Men det er så, altså synge, det kan han fandme. Og det kommer nu, at vi skal høre et... Ja, kunne I overhovedet tænke jer at høre ham synge, altså det er I skal få lov at høre ham synge. Han skal synge et nummer, der hedder Give Me a Kiss to Build a Dream. Det er faktisk en ret godt nummer. Ja. A kiss to build a dream on, and my imagination will thrive upon that kiss. Darling, I ask you only this, a kiss to build a dream on. Give me one thing before you leave me, and my imagination will feed my hungry heart. Darling, one thing before we part, one kiss to build a dream on. When I'm alone with my fancies, I'm with you, dreaming romances, making believe that they're true. Give me one thing, call me darling, and my imagination will feed my hungry heart. You can give me one thing before we part, a kiss to build a dream on. Thank you.
shining and Picardy in a hush of a silvery dew.
flowery indigo. But there's never a rose like you. When roses they die in the summertime, and our rose may be so far apart. There's one rose that dies in a bigger deep. I know it's the rose that you keep in your heart. Roses are shining in Picardy, in a hush of silvery dew. Roses are flowering in Picardy, but there's never a rose like you. When the roses they die in the summertime, and our rose may be so